Dansk fodbold 88. Ja, OL-holdet kan vi hurtigt springe over, fordi altså, som alle ved, vi kom ikke med på grund af den her Per Frimann-affære. Så vil jeg tale lidt om EM-holdet, og det var lidt af en fiasko, der var i slutrunden her i Vesttyskland, hvor man ligesom begyndte at snakke om generationsskifte. Det generationsskifte, det er kommet, og jeg vil sige, både på godt og ondt, vi startede godt og sluttede mindre godt, og det bliver sikkert uhyggeligt svært at komme til slutrunden i Italien 1990. Dansk Europacup-fodbold skal vi også ind på, hvor vi har et hold med i kvartfinalen igen efter lang tid, og det er jo i sig selv en utrolig præstation for at komme i kvartfinalen i Europacup-turneringen. Der skal virkelig noget til. Man kan sige, Brøndby og IKA, som blev slået i første runde, gjorde det pænt, men nåede altså ikke videre. Dansk divisionsfodbold, ja, det blev jo lidt ødelagt af de to store begivenheder. EM i fodbold og de olympiske lege. Så vi blev delt op i tre etaper, hvor at man kan sige, at det hele det gik egentlig smertefrit. Selvom at noget af det, man lagde mest mærke til, var måske den faldende tilskuerinteresse.